Goddag, goddag. Så har vi den 12. september 2014. Og næste kapitel, kapitel 34 i Richard Templars bog Guide til livet, hedder Du kommer aldrig til at forstå alting. Og det er sådan noget, det pisser mig af, ikke? Det er sådan, du er lille, sølle lille individ. Du kommer ikke til at forstå, vel? Det kan du lige så godt opgive på forhånd, ikke? Kommer aldrig til at forstå, så der er ingen grund til at spille din lille hjerneceller på. Ligesom hans mor fortalte ham, ikke? Der er ikke nogen, der har brug for at sidde og tænke så meget over tingene. Du skal bare gå ud og gøre, som mor siger, ikke? Det kommer også ind, hvad mener han med alting? Altså, så svært er det da heller ikke. At hvis noget ikke lige går, som du forventede, gik som du forventede, jamen, nej, men så, du ved, hvad det var, der skete, og hvilke objekter og personer, der var involveret i det, og kan have en eller anden idé om, hvad problemet var. Bare fordi du ikke har eksakt viden om, hvad der foregår i andre menneskers hoveder, så kan du jo netop lave nogle beslutninger på baggrund af værst muligt, altså min worst case mentalitet, ikke? Så gå ud fra det, ikke? Så den der med, du skal endelig ikke bekymre dit lille hjerne om den store verden, som du er bare sådan en lille brik i et stort puslespil. Du skal ikke regne med, at du kan forstå det hele her, ikke? Så du kan lige så godt give op på forhånd, hvilket er lidt af det, der ligger mellem linjerne, ikke? Nej, lad være med at kaste håndklæde i ringen, fordi så er det nogle andre, der vil udnytte dig. Bliv ved med at tænke over dit liv. Bliv ved med at holde fast i, hvad du mener, at du kan stole på, og du mener, at hvad du ved, ikke? Hold fast i det, men udfordre dig selv hele tiden på, hvordan du forstår, hvad det vil sige at vide noget, ikke? Fordi det du ved, det er det, der ligger til grund for alt det, du foretager dig, ikke? Det kan jo godt være, at du gør noget i en pressesituation, at hvis du er tvunget med i noget ved hjælp af staten, for eksempel, som er den eneste instans, der truer folk på livet til at gøre det, de gerne vil have, ikke? Udover en sjælden røver, måske i en mørk allé, ikke? Eller en mørk gyde. Ja, så kan det godt være, at du vælger at gøre noget. Du vælger altid at gøre det, men det er ikke sikkert, at lysten er med, vel? Det er ikke lysten, der driver værket. Der er det frygten, ikke? Det er frygten, der driver værket så, ikke? Men du er stadigvæk klar over, hvad der foregår. Hvis ikke du forstår, hvad staten er, for eksempel, hvorfor tingene foregår ved hjælp af staten, så er det, fordi du mangler stadigvæk at få en grundlæggende indsigt i, hvad der foregår. Og når først du har fået den, så falder brikkerne på plads. For eksempel, at staten altid bare er en trussel om mord. Altså, trussel om, at du dør i sidste ende, hvis ikke du gør, som vi siger. Og det er derfor, der sker de ting, når staten er indblandet, som der nu sker. Og det grund til, at folk de opfører sig, som de gør, når de er involveret med staten. Eller den måde, de bruger staten til at kontrollere andre, eller hvad det nu er. Det hele falder på plads. Du kan se det lige så tydeligt. Der er ikke noget at være tvivl om længere, hvad? Så er du allerede måske sat 40% af verden på plads, når du har den indsigt, ikke? Men hvis du render rundt og uvidende og tror på en eller anden form for propaganda, eller at du tror på, at det er nisser og himmelnisser, der er skyld i tingene, jamen så får du aldrig det rigtige svar, fordi du tror på noget, som du aldrig nogensinde har haft nogen indsigt i, hvad? Fordi man kan sige, ja, man snakker om den usynlige pistol, og staten er en usynlig pistol, men pistolen er der. Den er bare ikke synlig i det øjeblik, hvor du vælger at gøre noget andet, end du egentlig ville. Fordi du kan se den der pistol for dig ude i fremtiden, ikke? I en formodentlig ikke alt for fjern fremtid, ikke? Den er usynlig, fordi den er ikke til stede, når du foretager den handling, du foretager dig. Men den vil være til syne, hvis det var, at du blev ved med at gøre det, du gerne vil, så frem det er i modstrid med det, din hersker gerne vil have, du skal gøre, ikke? Så kommer den frem på et tidspunkt, og ultimativt, så kan du få en kugle for panden, ikke? Eller en kugle i ryggen, eller en kugle i hjertet, eller hvad det nu er, der skal til for at gøre dig ukampdygtig, ikke? Det er det, der er. Det er den måde, det fungerer på, staten. Det eneste, der er, det er, der er nogen, der har en pistol, og de er villige til at få dig skudt, hvis ikke du gør det, som nogle bestemte mennesker siger.
Det er alt, hvad der er i det. Ikke? Så er det ikke så svært lige pludselig længere, vel? Det kan være svært at erkende, at det er tilfældet. Det kan være svært. Det er fandme ubehageligt at vide, at man sådan set bare er en fucking lille slave, der skal gøre, hvad der bliver sagt, og ellers skal man blive skudt. Ikke? Det er svært at erkende. Det er ubehageligt at skulle erkende. Men du tager ikke nogen fornuftige beslutninger, hvis ikke du har den erkendelse. Vel? Du vil selvfølgelig blive ved med at bilde dig selv ind. Nå ja, men der er også nogle tidspunkter, hvor det er godt, at folk bliver truet lidt, fordi så får det den her effekt osv. osv., osv. Som om det ikke kunne lade sig gøre, medmindre at folk var, uden at folk var truet på livet til det. Ikke? Og det er bare for at dække over det ubehagelige ved at mærke, at man sådan set bare er en fucking lille slave, der skal gøre, som der bliver sagt, og ellers så kan man blive skudt. Ikke? Det er det, jeg mener med at få den der indsigt i, hvordan tingene foregår. Og der er mange af de her indsigter, som jo bærer lige så meget præg af at have med psykologi at gøre i en eller anden forstand. Ikke? Psykologi og filosofi hænger meget tæt sammen, på nogle punkter i hvert fald. Ikke? Der er nogle ting, som psykologi tager for givet omkring filosofi, og der er nogle ting, som filosofi ikke sådan for alvor dykker ned i, fordi det er mere... Filosofi arbejder mere på et bredere og principdrevet plan eller sådan, ikke? Så der er, men der er sådan, der er berøringsflader det absolut, ikke? Og filosofi kommer langt hen ad vejen, når man først har fået de grundlæggende ting på plads, selvom man stadig udfordrer det, så begynder man jo at arbejde med, jamen, hvordan skal jeg så gebære det mig, og hvad betyder det for andre mennesker, og hvordan skal jeg forholde mig til, hvis en menneske gør sådan eller gør sådan, og hvorfor kunne det tænkes, at de gør sådan og så videre. Og så begynder det nærmest den her psykologi, ikke? Og psykologien kommer meget til udtryk i, hvordan folk reagerer på, når du prøver at argumentere for, hvad du mener er tilfældet. Fordi mange vil sige, jamen der er der ikke nogen, hvor de våben henne? Ja, politiet har våben, men det er fordi, de skal ud og fange banditter jo, ikke? Ja, og de snakker om, de betaler deres skat med glæde og alt det her, ikke? Så ved du, at folk er egentlig ikke interesseret i at kende sandheden. Folk er generelt bange for at skulle stå på egne ben, ikke? Det er virkelig ubehageligt at skulle stå frem og sige, det er det her, mener jeg. Ikke? Alle folk kigger på en, når man bliver angrebet med alle mulige mærkelige argumenter, men så skal prøve at forsvare sig imod. Ikke? Altså, det kommer en lindstrøm af argumenter for, jamen, så hvad så med det tilfælde? Og hvad så med det tilfælde? Hvad med de der børn derovre? Hvad skal de have? Og der er nogle gamle mennesker her, som er ved at dø. Og det er ubehageligt, særligt hvis man ikke er vant til at sidde i den situation, og man ikke har den pondus, der skal til for den styrke, der skal være i en for at holde den oppe og holde gejsten oppe og bevare en eller anden form for venskab bagefter, ikke? Hvis, så frem man mener, det er frugtbart, jamen så er det nemmere bare at glide med. Og det er en af, kan jeg huske, da jeg sådan begyndte, at der var nogle ting, hvor sådan, jeg begyndte at sige, er du klar over, at det hænger sådan og sådan sammen, for eksempel med Federal Reserve, og du ved, hvordan pengesystemet fungerer og sådan noget, som jeg lige pludselig, tieren faldt på plads, ikke? Folk skulle da ligeglade med. Hvad rager det dem? Ja, de skulle da ikke interesseret i at rive op i noget, som kunne pege i retning af, at dem, der hersker, er måske alle korrupte. Ja, at det hele systemet er korrupt og baseret på, at du skal udnyttes. Det er vi da ikke interesseret i at rive op i, hva'? Uha, nej, det skal vi endelig ikke udfordre alle. Og i stedet for at sige, nå, men jeg er ikke interesseret i at udfordre noget, så angriber de dig som person og siger, at du er mærkelig, eller du er underlig, eller de afviser dig, eller bliver så vrede, eller et eller andet, fordi de mærker den der mangel på en indre personlighed, som har indsigt. Det der store sorte hul, der er inde i dem, i deres personlighed, eller deres indsigt, den manglende indsigt. De ser det der mørke for sig, ikke? At det der sorte hul, som suger viden ud af dem nærmest. Ikke? Det eneste, der ikke kan undslippe, det er viden og indsigt. Indsigtens sorte hul, ikke? Når man stiger ned i det der dyb der, og så mærker, at der ikke er noget indeni, så bliver man sur på den, der påpeger det, og i stedet for at sige, nå ja, det skulle da godt være, at jeg lige skulle tage mig sammen og tænke lidt over livet, ikke? Og det er 99,99% der er mennesker i verden, ikke? De vil fucking hellere have, at du bliver slået ihjel og dør, end at de skal udfordre
status quo, ikke? Og det er en indsigt, som kan være svær at sluge også, ikke? At, jamen, er du tilstrækkeligt kritisk over for, hvordan tingene fungerer, så når de fleste mennesker et punkt, hvor de siger, jamen, så fuck dig. Så kan du da bare ligge og dø på gaden, kan du, ikke? Vi er pisse ligeglade med dig. Jeg er fucking ligeglad med dig. Du kan bare dø, kan du, ikke? De vil hellere se dig dø, end at skulle rette op på deres eget lorteliv, ikke? Og det kan da godt være, at du ikke kommer til at forstå alting, men kan du forstå 95% af tingene frem for 5% af tingene, så vil jeg da sige, at 95% er bedre, selvom det er en glidende overgang, ikke? Men det er stadig bedre. Altså, to æbler er bedre end et æble, ikke? Hvis du er sulten. Så kvaliteten af din indsigt kan forbedres hele tiden, og læring af hele livet. Altså, at det at gå i skole, det er bare starten, som i øvrigt stort set er til for at sikre, at du ikke lærer noget i resten af livet, men at du er så ked af, at læring bliver sådan et mantra, eller sådan det giver dig sådan et ja i kroppen. Det kan jeg godt fornemme nogle gange, hvis jeg er i en indlæringssituation, så kan jeg godt mærke det der går helt tilbage fra folkeskolen, af hvor ubehageligt det er at være i en skole. Hvordan man bliver hjernevasket og bare bliver proppet med noget, som andre mennesker synes, man skal proppes med. Og der er ingen sammenhæng med virkeligheden eller noget. En sjældent gang, så kan man sige, det giver egentlig mening at lære det her. Og så bliver det faktisk væsentligt mere spændende, eller chancen er der i hvert fald, ikke? Men lige så snart du er tvunget til at lære noget, så mistes hele den der livsgnist og gejst i det, ikke? Jeg havde det, der hed Olevel, da jeg gik på gymnasiet, ikke? Og jeg synes, det var det mest røvsyge, man nogensinde. Og jeg er sikker på, at vi hørte om både Iliaden og Sokrates og Platon og alle de der. Og det rager mig en flying fucking skid. Men hvis nu, at jeg var anbragt i en situation, hvor jeg kunne se, det her, det giver fucking mening at undersøge nærmere, ikke? Det giver da mening, det kan jeg da bruge til noget. Så havde jeg haft en helt anden indstilling til det, ikke? Så det med at lære at forstå alting det lyder mere som en trussel, end det lyder som et godt råd, ikke? Fordi når man siger alting, så er det nærmest som om, så skal man kende alle bøger om alle videnskaber nærmest, ikke? Men videnskab er stort set ligegyldigt for de fleste mennesker. Videnskab er stort set ligegyldigt for de fleste mennesker. Og det lyder underligt for mig egentlig at sige, når jeg tænker på, hvor naturvidenskabelig min opvækst og tilskyndelse til verden har været tidligere. Og når jeg tænker nærmere over det, det meste af videnskab, det er ubrugeligt for de fleste mennesker. Nej? Og grunden til, den eneste grund til, at der bliver lavet så meget videnskab, er, at det er statsfinansieret. Og det er den måde, som de klogeste mennesker i verden kan få fat i penge fra de mindre kloge, ikke? Og så leve på den måde, så de slipper for at skulle ud og lave noget, som virkelig er produktivt. Så kan de sidde og undersøge, du ved, blodomløbet på en eller anden sjælden sommerfugleart fra Peru eller sådan noget, ikke? Hvilket fuldstændig fucking hammer, det er ligegyldigt, ikke? For 99,99% af verden. 99,99999% af verden, ikke? Og den ene, som var interesseret i det, kan jo bare gå ud og gøre det i sin fritid. Kan gå og undersøge de her sommerfugle, ikke? Der er ikke nogen, der er ingen mening i at være tvunget til at finansiere, der nogen, der prøver at sidde og gætte på, hvad der foregik i det første sekund efter et potentielt Big Bang. Hvad fanden rager det os? Ikke? Det er ligegyldigt, hvad der skete for 13,7 milliarder år siden. Det er fuldstændig fucking hammerne ligegyldigt, ikke? Så behøver du ikke sætte dig så meget ind i videnskab, hva'? Så altså, du kender den videnskabelige metode, du forstår, eller det kan du hurtigt slå op, og det kan du bruge en dag på at lære, så kender du den videnskabelige metode, og så kan du måske læse noget Francis Bacon, for at finde ud af, hvor den egentlig stammer fra, og det er induktionslogik frem fra deduktionslogik, og så videre. At det er en form for kvalificeret krystalkugle, ikke?
så ved du det. Hvorfor behøver du at vide, hvad resultaterne er for videnskaben? Behøver du da ikke. Det er principperne i det, der er vigtige. Ikke? Det er princippet i den videnskabelige metode, der er interessant. Ikke hvad man så finder ud af, hvilken farve en eller anden blomst har et eller andet sted på Borneo, for eksempel. Hvad fanden rager det mig? Ikke? Så har du fikset videnskab, det er jo det. Hvad mere? Altså, hvis du har brug for en eller anden bestemt afsnit af videnskaben på et eller andet tidspunkt, når du står i en situation, nu har jeg for eksempel læst noget om entropi, og tilfældigvis havde jeg en bog om fysisk kemi, hvor der stod en del om entropi. Fint, så læste jeg det, så havde jeg det, så læste jeg lige noget om entropi, og så blev jeg måske en anelse klogere, eller jeg blev forvirret på et højere plan, ikke? Og så er det det. Jeg skal da ikke vide alt, vel? Det er netop ideen om, at man skal vide alt. Man skal forstå, hvad man har brug for at vide, der hvor man er. Nej? Det er det, der er vigtigt. Det er vigtigt at vide, hvad du har brug for at vide der, hvor du er. Nej? Eller at bruge hvilken indsigt, eller hvilken metode, eller hvilken forestilling. Og så vi kommer stadigvæk tilbage til metafysik, og især deltid epistemologi. Hvad vil sige at vide noget? Hvad ved jeg i nuet? Og hvad kan jeg bruge det til? Ikke? Og prøve at få den der mening med livet, og så sige, hvor fanden skal jeg hen? Hvad skal jeg med mit liv? Ikke? Jeg kan jo lige så godt bruge det, når jeg nu har det. Ikke? Jeg behøver ikke at vide alting. Hvis jeg sætter mig ned og prøver at lære alting udenad, nærmest som en lærer telefonbogen udenad, så bruger jeg 80% af mit liv på at lære det udenad, og så er jeg jo fuldstændig glemt, hvad det vil sige egentlig at leve et liv. Ikke? Så det giver ikke mening. Og det der med, han er inde på det, du vil ikke forstå, hvorfor der sker dit og datten. Nej, det kan da godt være, at du ikke forstår det. Men du skal heller ikke forstå alt, hvad der foregår, vel? Du skal forstå, hvad der foregår i dit liv, ikke? Det der med at træde med at fortælle andre, hvordan de skal leve deres liv, det er ikke en del af filosofi, vel? Det er psykopatiske, narcissistiske herskere, der har det trait, ikke? Men du kan da stadigvæk lave en vurdering. Du kan da stadigvæk lave et kvalificeret gæt på, hvad der gik galt. Du kan jo ikke vide det, fordi hvis der er mennesker involveret, så kan du jo ikke vide, hvad de har tænkt, og hvilke incitament de har. Og igen, så skal du have fat i den der, efter min mening, det jeg gør, tage fat i worst case mentaliteten og sige, hvad er det værst tænkelige, der kunne være grund for det her? Og kunne det være sandsynligt, at det er det, der er det, der, altså kan jeg udelukke det sådan rimelig sikkerhed og sige, det er nok ikke så slemt, vel? Men ellers så hold fast i det, og så har du noget at arbejde med, ikke? Så det er også noget med at finde nogle metoder om, hvordan du angriber verden, ikke? Og det er sjældent noget med at lytte til, hvad andre siger. Ikke? Siger jeg her, jeg har lavet 400 podcast, hvor jeg sidder og snakker til andre mennesker. Men ja, det er virkelig tilbagevendende ting for mig. Min erfaring er, at når jeg så ligesom, så er det en guru, der siger, så skal man bare gøre sådan, ikke? Så har jeg fundet ud af, nej, det virker sgu ikke. Det kan jeg ikke se, hvorfor det er. Åh, jamen, du skal bare skrive alting ned i en dagbog, sådan noget. Nej, det virker ikke for mig. Hvad? Jeg gider ikke sidde og skrive ned. Ikke? Når jeg læser det 20 dage senere, så forstår jeg ikke, hvad der var, jeg skrev, og hvad der lå i det, og sådan nogle ting. Så der er hele tiden en masse ting, som, du skal bare gøre sådan, ikke? For det er jo sjovt, at han vil, du vil aldrig komme til at forstå alting, men han har 100 regler for, hvordan man skal leve sit liv, ikke? Så han forstår ikke alting. Hvordan ved han så, at der ikke er 150 regler, ikke? Hvordan ved han, de er rigtige, de regler, hvis han ikke forstår, så er det måske bare gætværk, ikke? Nogle gange så skal man vende de der udsagn mod den, der siger det, og sige, jamen, hvordan håndterer du det? Hvis du siger, at man ikke kan vide din og den, hvordan kan du så guide folk til din og den? Og det er, altså, bullshit-barometeret, det er oppe i det røde felt, ikke? Jeg har sgu ikke en helt stor fidus til ham, Richard Templar, der. Og nu er det jo tilfældigt, at jeg lige fandt den bog, og at det er så ham, der går ud over, ikke? Men jeg tager det som et eksempel på, hvor meget kvaksalver guidance der er i verden til rådighed. Hvis man mener, nu skal jeg da lige, du ved, her midlife crisis, nu skal jeg da lige læse en bog om, hvordan jeg kommer videre, ikke? At hvor meget bullshit, der bliver udgivet med påskud om at være en guide til noget som helst, ikke? Og i sidste ende siger det jo noget om, at når guides er så dårlige til at være guides, men folk tror, det er en guide,
så er det virkelig slemt, ikke? At guides ikke engang er en guides, selvom men folk tror, det er det. Så er det slemt. Så er det virkelig slemt, ikke? Så jeg tror, det var, hvad jeg kunne udgive i dag omkring det her emne. Du kommer aldrig til at forstå alting. Regel nummer 34 af Richard Templars bog, Guide til livet. Kan du have det? Vi ses næste gang.